Her er en nyhed til dig, der gerne vil være ingeniør. På Aalborg Universitet i Esbjerg kan du som noget helt nyt læse til energiingeniør. Vær med til at forme fremtidens energisystemer. Vi samarbejder med erhvervslivet, så du bliver uddannet til et spændende og relevant job. Læs mere om den nye uddannelse til energiingeniør på esbjerg.aau.dk.